Er du den sidste glas? Ja, som Chris for hånden. Det var en svinrunde. Det var snart. Christian. Så er det. Ja. Ja, det har ikke været lige det. Sådan er det. Men det er fordi vi er også nogle dumme nogle af jeres venner. Så I ser, at underlaget er så bra, underlaget er så bra. Christian skulle ikke mærke bare én gang, han skulle mærke 2 gange. Var det bra, Christian? Jeg er ikke Nej, præcis. Så det er så bra. Og jeg er en hest mindre. Jeg har en hest mindre. Jeg har en hest mindre på manden. Jeg tænker bare med mig selv. Det her er en plan i dag, hvor vi debatterer det 145. Jeg kan bare mærke, at det ikke rigtig kører for mig. Fyra fel första fasen.